Det er en stand mod højre. Ja. Væk den ned. Ja. Ind i midten. Skyder pres. Næste niveau. Her. Kører vi væggen bag om hovedet. Ja. Og ned. Så vi arbejder lidt mere med bevægeligheden i skuldrene. Overarmene skal godt tilbage, sådan, så vi kan holde hovedet i lige forlængelse af rygsøjlen hele tiden. Ja, det er godt. Det er sådan en god jævn bevægelse her, for et godt flow her. Og arbejde stadig godt med dybden.